Har du nogensinde kigget op på nattehimlen og tænkt over universets uendelighed? Universet er et enormt sted, der strækker sig langt ud over vores vildeste drømme. Det er som en gigantisk sandkasse, hvor stjerner fødes, galakser støder sammen, og kosmiske begivenheder udfolder sig i en fascinerende dans. Planeter kredser om deres stjerner i en fin balance og skaber en magisk ballet af himmellegemer. Ligesom vores univers har love, der styrer dets opførsel, har forskere og matematikere opdaget mønstre og principper, der forklarer disse kosmiske fænomener. Matematikere har skabt særlige rum med deres egne regler, kaldet vektorrum. Disse rum hjælper os med at forstå og beskrive verden omkring os på en ordnet måde. Disse rum kaldes vektorrum, og de er som legepladser med specielle pile, kaldet vektorer. Vektorer er grundlæggende værktøjer i matematik og fysik, der repræsenterer ting, der har både størrelse og retning. Forestil de vektorer som pile, der kan pege i enhver retning og har en bestemt længde. De kan lægges sammen, gøres større eller mindre og manipuleres efter bestemte regler. På denne spændende rejse gennem kosmos vil vi opdage, hvordan vektorer og vektorrum hjælper os med at forstå universet. Fra de mindste partikler til de største galakser spiller vektorer en afgørende rolle i vores forståelse af verden. Vi tager på en spændende rejse ind i vektorrummenes verden og udforsker deres anvendelse inden for forskellige områder som fysik, teknik og datalogi. Bare rolig, det bliver ikke en kedelig matematikforelæsning. Vi bruger spændende eksempler og et let forståeligt sprog til at forklare disse begreber på en klar og engagerende måde. Gør dig klar til at opdage vidunder i vektorrum. Sammen vil vi afdække mysterierne på denne matematiske legeplads og se, hvordan de hænger sammen med det univers, vi lever i. Forestil dig en kæmpe, tom legeplads. Denne legeplads er vores vektorrum. Det er ikke en almindelig legeplads med gynger og rutsjebaner. Det er en speciel matematisk legeplads, hvor vi leger med pile, der kaldes vektorer. Disse vektorer kan være lange eller korte og pege i alle mulige retninger. Vi kan lægge dem sammen, gøre dem længere eller kortere. Men der er en regel. Uanset hvad vi gør, skal resultatet altid forblive inden for legepladsens område. Det er en af de grundlæggende regler i vektorrum. Vektorer er som pile, der har både en størrelse og en retning. Forestil dig en pil, der peger fra jorden til månen. Pilens længde viser afstanden mellem dem, og retningen viser, hvilken vej man skal gå. På vores vektorlegeplads kan vektorer repræsentere alt, der har både en størrelse og en retning. For eksempel kan de repræsentere et rumskibs hastighed, tyngdekraften, eller endda bevægelsen af en nysgerrig robot, der udforsker en ny planet. Forestil dig nu, at du har en tryllestav, der kan gøre vores kosmiske pile længere eller kortere. Denne tryllestav kaldes en skalar. Skalarer er bare tal, og de kan gøre vores vektorer større eller mindre. For eksempel, hvis vi ganger en vektor med 2, bliver den dobbelt så lang. Hvis vi ganger den med en halv, bliver den halvt så lang. Skalarer er som lydstyrkeknappen til vores vektorer. Femte del. Første aktion. Lukkethed under addition. Vi bliver inden for legepladsens grænser. Husk reglen på vores legeplads. Uanset hvad vi gør, skal resultatet altid forblive inden for dens grænser. Det bringer os til vores første aktion, lukkethed under addition. Et aktion er som en grundlæggende regel. Dette aktion siger, at hvis vi lægger 2 vektorer sammen i vores vektorrum, skal den resulterende vektor også være i det samme vektorrum. Det er som at sætte 2 pile sammen på vores legeplads. Den nye pil vil stadig være inden for legepladsens grænser. Sjette del. Andet aktion. Lukkethed under skalarmultiplikation. Vi leger stadig på den samme legeplads. Vores andet aktion, lukkethed under skalarmultiplikation, ligner det første. Det er et grundlæggende koncept inden for lineær algebra og vektorrum. Det siger, at hvis vi ganger enhver vektor i vores vektorrum med en skalar, skal den resulterende vektor også forblive i det samme vektorrum. Det betyder, at uanset hvordan vi ændrer størrelsen på vores vektor, om vi gør den større eller mindre, vil den altid forblive inden for vores definerede rum. Dette aktion sikrer, at vores pile, selv når de strækkes eller krympes, forbliver inden for vores vektorlegeplads. Forestil dig en magisk legeplads, hvor grænserne er fastlagt, og uanset hvordan du ændrer størrelsen på dine pile, vil de aldrig forlade denne magiske plads.
Det er som at bruge vores tryllestav på en pil. Uanset hvor meget vi strækker eller krymper den, forbliver den altid på legepladsen. Denne idé er vigtig, fordi den holder vores vektorrum konsistent. Det giver os mulighed for at udføre operationer, uden at bekymre os om at falde udenfor. Så uanset om vi har at gøre med små eller enorme vektorer, hvis vi ganger med en skalar, leger vi stadig på den samme legeplads. Denne konsistens gør vektorrum så pålidelige og forudsigelige i matematik. At forstå lukkethed under skalarmultiplikation hjælper os med at værdsætte strukturen af vektorrum og de principper, der styrer dem. Det er som at kende reglerne for et spil. Når vi forstår dem, kan vi spille trygt og kreativt inden for disse regler. Så husk, på vores vektorlegeplads kan vores pile ændre størrelse, men de vil altid forblive inden for vores definerede magiske grænser. Dette aksiom er en hjørnesten i lineær algebra, der danner grundlag for mere komplekse begreber og operationer. Ved at forstå det, kan vi navigere i vektorernes verden med lethed og præcision. Så lad os fortsætte med at udforske og lege på vores vektorlegeplads, velvidende at vores pile, uanset hvordan de ændres, altid vil forblive inden for grænserne. 7. del, 3. aksiom. Nulvektoren. Centrum af vores legeplads. Hver legeplads har et midtpunkt, og vores vektorlegeplads er ingen undtagelse. Nulvektoren er midtpunktet på vores legeplads, og det er en speciel vektor, der har en længde på 0 og ingen retning. Forestil dig det som det centrale punkt på vores legeplads. At tilføje nulvektoren til enhver anden vektor ændrer ikke retningen eller størrelsen af den vektor. Det er ligesom at tilføje ingenting. 8. del. Flere aksiomer. Legepladsens regler. Vores vektorlegeplads har et par andre aksiomer, ligesom enhver legeplads har regler for at holde tingene sikre og sjove. Disse aksiomer sikrer, at vores vektorer altid opfører sig forudsigeligt og konsekvent. Vi vil ikke gå i detaljer med alle aksiomerne, men bare roligt. De er der for at holde orden på vores vektorlegeplads og sikre, at vores matematiske spil altid giver mening. 9. del. Egenskaber ved vektorrum. Seje ting, vi kan lave. Nu hvor vi kender de grundlæggende regler på vores vektorlegeplads, lad os se på nogle seje ting, vi kan gøre med vektorer. Vi kan lægge dem sammen, trække dem fra hinanden, og endda kombinere dem på forskellige måder. Disse egenskaber gør vektorrum utroligt nyttige til at løse virkelige problemer. For eksempel bruger ingeniører vektorer til at designe broer og bygninger. Fysikere bruger dem til at studere objekters bevægelse, og programmører bruger dem til at skabe realistisk grafik og animation. 10. del. Hvorfor er vektorrum vigtige? Udover legepladsen. Forestil dig en verden, hvor hvert punkt, hver retning og hver kraft kan beskrives præcist og kortfattet. Det er magien ved vektorrum. Vores rejse ind i vektorrummenes verden er slut, men det er kun toppen af isbjerget i forhold til at forstå deres betydning. Disse matematiske strukturer ligger til grund for mange videnskabelige og tekniske fremskridt. Men eventyret slutter ikke her. Reglerne, der styrer vektorrum, rækker langt ud over klasseværelsets vægge og påvirker forskellige aspekter af vores daglige liv og verden. Vektorrum er ikke bare abstrakte matematiske begreber. De essentielle værktøjer, der bruges i fysik til at beskrive kræfter og bevægelse, i datalogi til computergrafik og dataanalyse og ingeniørvidenskab til at designe strukturer. De har virkelig anvendelser inden for så forskellige områder. For eksempel hjælper vektorrum i rumfartsteknologi med at designe baner for rumfartøjer, hvilket sikrer, at de når deres destination med millimeterpræcision. Ligesom vores univers er fyldt med undren og kompleksitet, giver vektorrum os et grundlag for at navigere i og forstå denne kompleksitet. De giver os mulighed for at modellere og løse problemer, der ellers ville være umulige at håndtere. Vektorrum er et kraftfuldt værktøj til at forstå og beskrive verden omkring os. Fra design af broer og bygninger til udvikling af nye teknologier, er vektorrum en integreret del af innovation og fremskridt. Ved at skubbe til grænserne for vores viden, vil vektorrum uden tvivl spille en afgørende rolle i at forme vores forståelse af universet og det, der ligger udenfor. De er sproget, hvormed vi kan låse op for verdens mysterier. Vektorrum vil uden tvivl spille en afgørende rolle i at forme vores forståelse af universet og det, der ligger udenfor.
Uanset om det er inden for kvantemekanik, hvor de hjælper med at beskrive opførslen af elementære partikler, eller inden for kunstig intelligens, hvor de hjælper med at behandle komplekse datasæt, er vektorrum uundværlig. Rejsen ind i dybden af vektorrum og deres anvendelser er en rejse, der fortsætter med at udfolde sig og åbner op for ubegrænsede muligheder for opdagelser og innovation.